Hey, er du klar til at give en gas til New Level Convention? Skal du med på min workshop, Fight for New Level? Jamen, lige nu der finder jeg mig i New Zealand på toppen af noget, som de fleste kender som Mount Doom. Det var en lille tur op, det var noget, der tager vejret for en. Så derfor så vil jeg gerne lige give jer et lille tip til ikke bare min workshop, men til træning generelt. Det er noget, vi alle sammen gør hver dag, og noget så simpelt, men vi glemmer alligevel at gøre det på den rigtige måde, når vi bliver presset. Det er vejrtrækning. Man skal huske at trække vejret, de fleste nok hørt før. Men det med at trække vejret, det sker helt af sig selv. Det vi glemmer oftest, det er at puste ud. Så en gang imellem under træningen, sørg for at huske lige at puste godt ud. Helt ud, så meget du overhovedet kan. Træk vejret dybt ind igen. Bare et par gange imellem, indtil det bliver en vane og en del af din træning. Så har du mere energi til at gennemføre og alle de store træninger, du gerne vil. Og du har mere energi til at give den gas på et højere niveau, hele tiden på et nyt niveau. Vi ses. Ha' det godt derude.